Det bliver altid fredag. Jeg vil lige starte med at give et virkelig, virkelig godt fif. Og det fif, det er, lad være med at se nyheder. Det er død på død og ødelæggelse på ødelæggelse med ting, som er uden af din sfære. Du kan ikke gøre noget ved det, andet end du kan græde. Og det er altså ikke det, som jeg i hvert fald har brug for i mit liv, og det er heller ikke sikkert, at du har brug for det i dit liv. Så for de 12 år siden, da jeg solgte mit fjernsyn, der sagde jeg også til mig selv, ikke flere nyheder. Så når jeg får nyheder ind, så skal det jo være enten så store, så de kommer på Reddit, eller så lokale, at de kommer på Facebook og alle de her SoMe. Jeg er meget på SoMe, og så lige pludselig, det er Luffe. Det er Luffe. Det var så et indslag fra, jeg tror det var Danmarks Radio, God Aften Danmark, og ganske rigtigt, der sad en veteran, og han havde PTSD. Så det korte og det lange, det er også det, som er overskriften på episoden her. Jeg vil ikke sige så meget mere nu, men jeg vil lige have præsenteret, fordi Luffe hedder ikke, han hedder Lasse, og han har nemlig en rigtig god historie. Hvorfor har du både været i politikken og Danmarks Radio og alt sådan noget? Det har jeg jo, fordi jeg ligesom dig også har PTSD, og som du ganske flot kalder afsnittet postnummer PTSD, så har jeg jo faktisk fået den rette hjælp igennem veterankoordinator og hjælp fra kommunen den vej igennem. Jeg var så heldig at have en rigtig, rigtig dygtig og sød veterankoordinator, der hedder Julie Hasselager, og en sød veterankoordinator, som også sidder sammen med Julie, der hedder Inger. De har ligesom hjulpet mig igennem min proces, givet mig den hjælp, jeg skulle have. Det har jeg også sagt flere gange i de her interviews, der nu er lavet, at jeg havde ingen idé om, hvor jeg skulle starte hen. Og hvis ikke det havde været for dem, jamen så har jeg svært ved at forestille mig, hvad det var blevet til. Så derfor har der været på et tidspunkt, det er haft fokus på PTSD og krigen i Danmark, særligt. Danmarks krig igennem 30 år hed det, og der var jeg en del af indslaget. Det, der ligesom var med mig, det var jo, at man kan jo godt sige, at min historie er en succeshistorie, da jeg jo har fået den rette hjælp igennem de rette kanaler, og der ligesom har været nogen, som ikke har det tilbud. Og det er jo det, jeg synes er forkert, at man ikke har det samme tilbud som veteran. Så det der har ligesom været fokus på det, og at jeg har fået den hjælp, jeg skulle. Jeg synes, at det er... Jeg tror, at det, som tænder mig ved den her historie, det er, at... undskyld mig, at det ikke er sådan en brokrøvshistorie. Du kan ikke opmærksom på noget, der er for dårligt, men altså på egen krop. Så du brokker dig ikke på din egne vejen, men at du rent faktisk gør opmærksom på noget i gåseøjne, som kunne være brok på andres vegne. Du har fået en god hjælp og støtte, og egentlig uden at tænke nærmere over, at du fik en god hjælp og støtte. Altså når man får noget, så tænker man bare, jamen, sådan er det vel alle steder. Sådan er det jo bare. Her kommer jeg, og det er du, bum, journalnummer og frem og tilbage. Og så finder du ud af, at det, du har fået, det er sådan halvunikt. Inden vi går lidt mere i dybden med det, så vil jeg jo rigtig gerne præsentere dig for mine lytter. Nu har jeg sådan lagt lidt op til, at jeg jo kender dig. Det er jeg jo nødt til nu, når jeg kunne genkende dig på fjerneren. Hvad har du lyst til at fortælle omkring dig selv? Altså... Ja, gerne. Altså, som du præsenterer mig, så hedder jeg jo ikke Luffe. Jeg hedder Lasse rigtigt, og har egentlig været hundefører, og faktisk været afsted med dig jo den første gang. Og så har jeg haft 2 yderligere missioner som hundefører i Helmand-provinsen. Det er lidt igennem det hele samlede forløb, at jeg ligesom er blevet syg. Er 40 år i dag, og bor i Aarhus Nord, og har 2 skønne unger. Så det er ligesom mig. Hvorfor? Det er egentlig ikke det, der er mit hovedformål med at deltage. Det er jo netop det, som du præsenterer, at som brok, jeg vil nok ikke kalde det helt brok, jo, det kan man godt sige måske, men jeg vil mere sige, at jeg synes, der er behov for, at der bliver oplyst omkring det her. Så derfor har jeg valgt at stå frem i de her forskellige medier, selvom det har været hårdt og svært, og man har måske har kunne føle, at nogen vil pege på en og kigge på en, men vi har altid sagt i flyvevåbnet, at det hed styrke gennem støtte.
Så det har jeg taget lidt til mig at sige, jamen, hvis jeg kan bruge min historie til at hjælpe nogle andre, og til at gøre lidt mere opmærksom på det her på landsplan. For i bund og grund, så synes jeg jo, det er dybt forkert, at det er staten, der udsender os på baggrund af deres beslutninger. Og når vi så kommer hjem og er syge, nogle af os, jamen så bliver det lagt over til kommunerne. Det synes jeg jo er helt forkert. Jeg har brug for at hjælpe dem, der sidder derude og ikke får hjælp, ved at gøre det, jeg kan. Og det er jo at oplyse om, at der er det her vrid i vores samfund, hvor tingene ligesom ikke fungerer. Og jeg synes, kommandovejen er helt forkert, hvis man kan kalde det det. Og jeg synes, det er ekstremt ærgerligt, at der sidder nogen derude, som har forsvaret det her land og de her værdier og det her system, vi taler om, og så hjælper det simpelthen ikke, fordi at der er en eller anden form for økonomisk barriere i, hvem skal betale regningen. For der er en regning, også selvom krigen den er slut. Det var rigtig flot sagt med, at der er en regning, selvom krigen den er slut. For en krig koster jo ikke bare brændstof og krudt og kugler, og i dit tilfælde en masse hundemad. Den kan altså koste rigtig, rigtig mange år efter. En af de ting, som du nævner, det er det her med den her uretfærdighed, skal man ligesom skævvridning, at det kan jo i princippet være folk i København, som stemmer og bestemmer på nogle politikere, som så siger, at manden fra Skagen, han skal i krig, og når han så kommer hjem, så er det Skagen Kommune, som skal betale en regning, som de ikke selv har fået i gåseøjne sådan noget for. Og noget af det, som jeg jo rigtig gerne vil arbejde videre med, det er netop det her med information, og gøre det på den gode måde. I stedet for at slå bål og brand op og sige, vi mangler det, og vi mangler det, og det er for dårligt, jamen så prøve at kigge på de her fyrtårn, der er. Det må jo være Aarhus Kommune, du har været igennem, ikke? Som har i mindst én fuldtidsansat veterankoordinator. Og det kan jo hedde meget forskelligt. Jeg er også heldig, jeg bor i en kommune, hvor man også har prioriteret det. Jeg tror, vi har 1,5 norm til det her. Men det er bare virkelig, virkelig svært at se logikken i, at hvis man bor på, lad os nu bare sige Skagen eller Tønder, fordi jeg ved jo ikke engang selv, hvorhen at der er de her veterankoordinatorer, fordi det er jo noget, som kommunen frivilligt skal beslutte, at de vil betale for. Altså riget fattes jo penge, og det har det jo altid gjort, og selvom man lige pludselig finder 56 milliarder, så skal vi jo stadigvæk spare stå bededag væk, sådan så vi kan være klar til krigen med Ukraine. En tydelig kommandovej, siger du, jamen ikke noget ens, ikke? Altså gør det lige for alle. Alle soldater har kæmpet ens, og så kommer der så også, det er så ikke lige til det her afsnit, men også noget af det, jeg har på scene, det er, at hvis det er staten, der siger, at du skal gøre de her farlige ting, eller hvad man skal kalde det, så bør det også være staten, der betaler. Og så vi har så haft grøn uniform på. Der har vi været heldige, for hvis du har haft en blå uniform på, eller en rød uniform på, hvis du render ind i en brændende bygning som brandmand, det er jo bare ærgerligt. Men hvis du havde en grøn uniform på, så står man på et andet sted. Ja, nu begynder jeg at vrøvle lidt. Vi har jo hygget en hel del, inden jeg fik startet den her båndoptager, så jeg er ved at være presset, men Lasse, han har noget på hjertet. Ja, altså nu, du nailer det jo meget godt i den lille tale der. Jeg synes jo, at det er forkert, som vi talte om. Staten tager beslutningen, kommunerne får regningen, og jeg synes, alle soldater, og det gælder også det, du var inde på med brandmænd og politibetjente, at det er jo også noget, de gør, og det er noget, vi gør. Så jeg synes faktisk, at den form for hjælp, jeg har fået, det burde jo være lige så obligatorisk i hver eneste kommune, som en socialrådgiver er. Man har jo ret til en socialrådgiver, du har ret til læge, men hvorfor har du ikke ret til det her? Og Aarhus Kommune, de er også heldige at have 1,5 norm, som Viborg Kommune er. Tilbage til det der med, at staten bliver simpelthen nødt til at øremærke nogle penge til de her grupper af hverdagens helte, lad man kalde dem det, som de betaler, som er låst i kommunen, så de har råd til den her 1 eller 1,5 norm, så vi bliver samlet op helt fra bunden. Hvordan skal man forklare det? At der ikke er nogen af dem, der gør noget godt for andre, ligesom falder ned mellem 2 stole. Det er det, der sker. Og det er det, jeg synes, der er forkert. Det var jo ikke, altså, det er jo ikke derfor, man gør det. Man gør det jo af godt hjerte, fordi man har en overbevisning om, at man hjælper nogle andre. Hvorfor skal man så ikke selv have hjælpen? Jeg synes simpelthen, at det er det, der fylder mest for mig i det her. At jeg har været så heldig og fået så god hjælp, og så søde mennesker, og alle har troet på mig hele vejen igennem.
og holdt mig i hånden igennem det her system. Og så ved jeg fra, da der var opmærksom på det med DR, jamen, altså hele Region Nordjylland, de har ikke en eneste veterankoordinator. Og de har altså også rigtig mange soldater. Jeg kender endda nogle af dem deroppe fra, fordi jeg selv er nordjyde. Der bliver det lagt over til en socialrådgiver. Og ingenting at sige dårligt om en socialrådgiver, men de er simpelthen ikke eksperter i det her. Fordi krigstraumer og traumer på den måde er altså lidt noget andet, når du har været i the line of duty, end det er for andre. Ikke at forklare nogen, det er meget vigtigt at sige, men det kræver bare, altså, du kan heller ikke sende din bil på værksted ved bageren. Altså, det giver ikke nogen mening. Man bliver nødt til at have de her specialister, som er specialuddannet i det, og lige nu der er der jo faktisk en uddannelse undervejs i det her, som foregår i Aarhus, hvilket jeg synes er fantastisk. Og optagelseskravet til det er simpelthen, at du er tidligere veteran af den ene eller den anden slags. Så man har den rette indsigt fra egen krop, man kan give videre. Super spændende med det, der sker i Aarhus. Noget af det, som der også sker mere og mere, det er det her med, at man får peer-medarbejdere, og der er lavet en peer-uddannelse. Jeg havde jo besøg af Jesper, og han er ikke alene veteran, han er sådan set også PTSD-ramt. Man lærer bedst for den, man elsker, og man skal måske ikke tage det så bogstaveligt, men der er bare noget i, at man kan have et sprog med en, som har prøvet noget lignende, fordi den her tankesygdom, den er så mærkelig. Altså, vi kan jo ikke selv forstå det altid. Så hvordan skal man kunne forklare det til en, som kommer fra en helt anden verden, som ikke har en kinamands chance for at forstå noget af det overhovedet? De forstår jo dårligt, hvordan det er, vi taler, fordi vi taler i forkortelser. Lasse, vil du fortælle sådan lidt mere konkret omkring, hvad du er blevet hjulpet med? Og det tror jeg, der er mange, der kunne være rigtig nysgerrige på. Der har været noget papir, og hun har holdt dig i hånden. Lad os høre, hvad du sådan konkret fik hjælp til. Så for mig, der startede det jo egentlig med en sygemelding fra et bygningskonstruktørjob. Det her er jo for mig sket 12 år efter. Men lærer jo som soldat bare fortsætte. Kør på. Og det var det, jeg gjorde. Og det ender simpelthen med, at jeg bliver så stresset og taber simpelthen overblikket for arbejde, og kan ligesom ikke rigtig være mere, samtidig med, at jeg også skulle være alenefar for mine børn. Så det var vigtigt, at jeg var ordentlig og gjorde tingene godt. Og det havde simpelthen bare en pris i den sidste ende, det der ekstremt høje arbejdspres, jeg har siddet lige siden 2008. Så får jeg egentlig hjælp fra familie først, som er sådan lidt, vi tror faktisk, du har PTSD. Så nej, det har jeg sgu ikke. Nej, jeg er bare stresset, jeg skal bare lige have en pause. Og så får vi faktisk taget kontakt til Veterancenteret i Aarhus. De har jo også et fysisk sted. Den vej igennem kommer jeg så i kontakt med Julie. Og det er faktisk hjælp fra alt til at håndtere jobcenteret. Hvis jeg havde brug for det, så kunne hun på vegne af mig ligesom forklare jobcenteret, jamen Lasse kan ikke komme til det her møde i dag. Desværre var der også nogle andre personlige forhold, som gjorde, at jeg fik ret meget e-boks beskeder. Og var ret mange møder, jeg skulle deltage i på den ene og den anden måde. Jobcenter er en ting, det private forhold, det behøver jeg ikke gå så meget ind på her. Men det gjorde også, at der var noget, samtidig også nogle psykologtimer på PTSD-klinikken i Skype. Der var jeg jo også så heldig at kunne få lov til at komme ind, ikke også? Så det har simpelthen været, jamen Lasse, planen er det her. Vi skal have dig i ro og i balance, og det gør vi på den her måde. Så jobcenteret, ja, det får vi lige styr på. Det private forhold, det kan jeg ikke gøre så meget ved, men jeg kan hjælpe dig med at læse det og holde overblik. Jeg havde jo noget arbejdsskadesag kørende også, og det var Julie, der fik mig meldt til det rigtige sted på PTSD-klinikken i Skype. Hun har hjulpet mig med at sige, du skal have fat i den her socialrådgiver på veterancenteret, som kan hjælpe dig med arbejdsskadesagen, så kører hun det. Jeg hjælper dig med din behandling af mengrad og tabt erhvervsevnetab, samtidig med, at det kommunale, der gør, at vi skal, hvor skal du hen? Skal du i jobafklaring? Skal du i flexjob? Skal du på førtidspension? Alle de her ting, som, altså når det sådan noget her, det sker, så vælter ens e-boks. Altså, det er vanvittigt, hvad man også skal forholde sig til, udover det, du selv siger med tankesygdom, og man er forvirret, og så er der svarfrister, og hvis ikke det, så tager de dine penge, og så begynder man lige pludselig at frygte for sit hjem, og altså, så alle de her ting, og også bare helt almindelige, simple ting. Hej Lasse, hvordan går det i dag? Skal vi have en kop kaffe? Skal vi ikke mødes ind i byen, og så sætter vi os for en kop kaffe, eller en frokost? Eller skal jeg ikke lige komme ud og besøge dig?
Jeg blev også syg på den måde, at jeg blev faktisk indlagt på intensiv med lungebetændelse. Kroppen reagerer ligesom på de her ting, og der kommer hun også og besøger mig. Hun hjælper med at få sagt, hvorfor kan Lasse lige pludselig ikke svare på hans e-boks. Hun sørgede dengang for, at jeg så efterfølgende fik noget hjælp i hjemmet, da jeg kom hjem. Der var jeg rimelig svækket. Så alt fra paragrafer i kommunen, der gør, at man kan få hjælp til for eksempel rengøring, når man ikke kan gå så godt. En mestringsvejleder hedder det, kunne man også. En person, der kommer ud og hjælper en med at få gang i dagen. Så alt den der, indgangsvinklen til det kommunale system, har hun simpelthen hjulpet mig med. Man skulle næsten tro, at jeg havde timet det her, fordi den sidste gæst, som jeg sad med, det var min socialrådgiver fra Veterancentret. Der er jo en stor forskel fra Veterancentret til en veterankonsulent i kommunen. For Veterancentret, det er jo på finansloven, så det er sådan set staten, der hjælper, og de gør enormt meget, og jeg ved ikke, om jeg siger, jeg er glad for, at du nævner ordet e-boks så mange gange, fordi det var også noget, jeg nævnte rigtig mange gange i sidste uge, da jeg havde besøg af Anne. Og det, som du ligesom får tilføjet her, som jeg ikke har været så god til at få tilføjet, det er, at når at livet det ramler med PTSD, så tager det tit og ofte andre ting med sig. Og jeg kan forstå, at der har været noget forlist forhold, og så blev du også fysisk syg. Altså, du var jo indlagt meget, meget længe med det her fysiske, fordi kroppen den bare næsten stopper. Så det er ikke kun PTSD-ting, man skal koncentrere sig om, altså AIS og arbejdsskade og kommune. Det er også alle de ringe i vandet. Det kan være børn, der ikke trives, eller ens forældre, som er syge, som man ikke længere kan passe og pleje. Og der er enormt mange ting. Så den her hjælpende hånd, som man har som en fast kontaktperson, er virkelig, virkelig vigtig. Og der kan jeg forstå, at der har du brugt kommunens tilbud. Det synes jeg bare er mega fedt. Jeg har også brugt lidt Viborg Kommunes tilbud, men ikke sådan helt på samme måde. Jeg har simpelthen ikke kunnet overskue mere end en person, så jeg har haft Veterancenter, jeg har haft min Anne, og så har jeg til opmuntring eller til sådan lidt mindre ting, så har jeg brugt dem, der er i Viborg. Og jeg tror faktisk, at det var mit 3. afsnit, det var med Harry, hvor vi taler om god energi. Og ham har jeg gået til en gang imellem for at få sådan nogle små fif til livet og til hverdagen. Men ikke i så stor udstrækning, som du har. Men det er virkelig rart at høre, at du har haft jeg må ikke kalde det næsten for en tovholder, som har kunne samle alle de her uendelig mange tråde, hvor at det simpelthen ikke er menneskeligt muligt at holde alle de her reb her. Og så har hun sørget for, at du har det godt imens. Du nævnte tidligere, og det vil jeg godt spørge lidt mere ind til nu, sådan mere konkret. Du siger, at du drømmer om, at staten giver nogle penge til kommunerne, som er øremærket. Har du flere tanker og idéer omkring det? Eller? Det er et godt spørgsmål, fordi jeg har egentlig ikke sådan tænkt mig, at jeg vil gøre noget selv. Jeg vil egentlig prøve at oplyse om det, og det er simpelthen fordi, jeg ikke føler, at jeg kan overskue at gå ind i sådan noget her. På den måde, jeg kan fortælle om det, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, for at det sker. Men ja, jeg synes, staten øremærke det i kommunerne, i alle kommuner. Og det tror jeg også er nødvendigt, fordi jeg ved, at dem, jeg har været i kontakt med, de har travlt. Hvad man mere kunne gøre, om jeg har gjort mig nogle flere tanker om det. Et eller andet sted, ja, måske hvis man kunne lave en oplysningskampagne. Ligesom sikker trafik, sænk lige farten, altså er du klar til at puste? Det, jeg har været lidt inde på det, det er jo også statsligt, ikke også? Og det synes jeg, det er rigtig flot, og jeg tror også, at det gav nogle veteraner noget indsigt i, hvad kan man gøre. Men jeg synes stadigvæk, man ligesom mangler at få, lad mig kalde det, synderen i gang. Der skal være noget mere fokus på det fra de der politikere. Og det kan ikke passe, at vi ikke har penge til det. Jeg nægter at tro på det. Og det gælder egentlig også psykiatrien, for at slå et slag for dem, fordi desværre så er der også nogle veteraner, der ender der. Og jeg kender nogen, som virkelig har kæmpet, hvor det først er nu, på grund af postnummer, at de har fået den rette hjælp. Det kan jo ikke passe, at man skal flytte postnummer for at få det. Jeg synes jo, vi har ret til det. Så jeg flere tanker omkring det, så vil jeg nok sige, at der burde laves en eller anden større samfundsforståelse for det, om det er en oplysningskampagne, eller hvad pokker det er, det ved jeg ikke. Men vi ved jo alle sammen, at vi har ret til en læge og en socialrådgiver. Det må jo komme et eller andet sted fra. Det er det, jeg vil sige til det spørgsmål, tror jeg.
Du har din stemme, og den er ligesom min. Den er ikke national, den er ikke sådan særlig stor, den er ikke særlig dyb, men den er ærlig, og den er velmenende. Men hverken du eller jeg har jo forstand eller mulighed. Altså, vi er jo syge. Altså, vi kan jo ikke stille op for liste 14, eller hvad det nu hedder, og sige, det er det, vi tror på politisk. Vi er nødt til at... Jeg plejer at sige, at jeg spreder nysgerrighed ud, altså, og du kommer ud med noget oplysning, sådan så at der er nogle foreninger, og så måske senere noget politisk, som bestemmer, at de skal tage affære på det her. Ikke? Og jeg tror, at noget af det, som jeg i hvert fald gerne vil udlede, det er, at når man for x antal år siden siger, nu skal vi ind i Irak, så skal man huske næste gang, at man gør det, at når man så laver regnearket, så lægger man den her PTSD-post oveni, fordi det er en pris, som kommer, og den bør man altså allerede kalkulere med, når man starter. Måske skal vi betragte de her få kommuner, som gør en forskel, som har taget beslutning om, at vi vil gerne hjælpe vores veteraner, at man måske kunne tage deres erfaringer, og så gøre det enten regionalt, eller gøre det statsligt, sådan så at man ikke skulle helt ned på de små kommuner, der hver især skulle opfinde deres egen lille måde, men at man gjorde det regionalt, eller måske at man faktisk kunne gøre det nationalt. Og det kunne jo være, at man kunne lave det her organisationsdiagram, der hedder Veterancentret, at man så laver et ben mere, eller en afdeling mere, hvor man siger, at det her, det er til dem, som har brug for en anden slags service, som Julia, hun har givet dig. De er jo allerede inde i alle de her ting. Altså, nu vrøvler jeg med. Jeg tror, det er præcis, i stedet for, at man har 2 separate systemer, så man måske enten kunne slå dem sammen og gøre dem større, sådan så, at alle kommuner kunne bare ringe og sige, jamen, vi er jo en kommune i Danmark, derfor har vi, og så kan man ringe, og så kører de ud, de her centre måske. En anden drøm, det var, at man fik lavet, og det skulle måske være i regionerne, sådan nogle større steder, hvor at man sagde, at det var statslig, skal man sige, PTSD-støtte, sådan så at sygeplejersker, læger, pædagoger, fængselsbetjente, og så selvfølgelig også politi, brand og alle de her, som du kalder for hverdagens helte, at man kunne samle dem på sådan en måde. Fordi de må have brug for rigtig mange af de samme ting. Jeg tænker, at essensen her, det er ikke måske, at vi er veteraner, men det er vores sygdom, og hvordan vi så bliver hjulpet videre. Det var i hvert fald en drøm, og drømme, dem må man jo gerne have. Inden jeg bliver lovet om at komme med en fantastisk god afslutning, så vil jeg lige give et kip til Landsforeningen for PTSD. Fordi at det er altså et rigtig godt sted, hvor man kan mødes med ligesindede. Og der er flere og flere foreninger. Jeg ved, at politiet de har Light for Blue, og flere af de her first responders, de har tak for din indsats. Der er altid nogen, som har nogle andre kompetencer, som så kan løfte på den måde. Min kompetence, det er så jeg kan tænde den her båndoptager. Men det er jo så mit bidrag, som så måske en dag ender hos en eller anden politiker, som tænker, Aura for Laura, ja, det er da lige godt tavligt. Hvorfor får den grønne uniform noget, som den blå uniform ikke får? Og hvorfor får det her postnummer noget, som det her postnummer ikke får? Det kan da ikke være rigtigt. Det må vi kunne gøre bedre. Først så vil jeg faktisk lige sige det, som... det er en meget smart måde, du tænker det der på, synes jeg. At det er sygdommen, og det ligesom er statsligt, og det skal lægges ud på den måde. Med nogle større center, med nogle flere medarbejdere. Ja, men det skal stadigvæk også være meget lokalt. Altså, det kan jo ikke passe, fordi Folketinget er jo god til at lave udvalg og bruge spændokter og alt muligt fis, så det kan jo ikke passe. Altså, det er jo lige før, man har et direktiv for plantevækst. Altså, det kan jo ikke passe, at man ikke kan det på den måde. Så det er det, jeg synes, vores budskab i det her, det skal være. Det er, at der skal simpelthen noget mere opmærksomhed på det, og så må vi lade de der kloge nogen finde ud af, hvordan alt det her, det skal fordeles. Fordi det overgår jeg simpelthen ikke at gå ind i. Der synes jeg, min måde at... Altså, det er jo ikke mig, der skal varetage statens opgave. Det vil jeg bare sige. Det har jeg gjort. og så har jeg et vigtigt budskab til dem, der lytter, synes jeg, hvis jeg må sige noget på den måde. At hvis du sidder derude, som
PTSD-ramt, om det er soldat, altså hverdagens helte, forsørgerne i samfundet. Hvis I sidder derude, så giv aldrig op. Altså, det er alt afhængig af, hvor hårdt man er ramt og så videre. Jamen, gå til det her system. Du bliver nødt til at gøre opmærksom på det. Gå til din socialrådgiver, gå til din læge. Jo flere gange man kan få det registreret i sin journal, altså det hjælper faktisk. Så jeg har et helt klart personligt budskab til dem, der sidder derude. Ikke giv op. Der er hjælp at finde. Og så, det skal nok gå. I morgen er der også en dag. I morgen angriber vi igen. Ja, man fristes jo til at sige, at det bliver altid fredag. Det synes jeg er et godt budskab. Det er en kamp, men den kan vindes. Så det er sådan lidt det personlige budskab i det. Gik op. Det skal nok gå. Husk, det bliver altid fredag.